What? Saving content. Please do not turn off your computer. Er du i Dal? 58. Du må også bare rushe igennem lortet. Der er jo ingen grund til ikke at gøre det. Det var dig, der sagde, at jeg skulle udforske hele lortet. Ja, det var for sjovt, jeg sagde. Jeg var godt klar over, hvor skræmt jeg blev af det, da jeg begyndte at rushe der lige inden den der fucking ghost kom. Spukt. Den virker nu. Den virker nu. Jeg kan høre folk diskutere på Møllers Delayed stream. På Møllers stream? Er det ikke min stream? Gunde, du mener min stream, ikke? Ja, det er det. Han er død. Oh my god, den kommer efter mig! Nej, stop. Stop! Wow, er det sådan, jeg lyder? Ja, pretty much. Hold nu kæft, det er Alex. ret træls. Oh my, stop! Okay. Hvorfor er døren låst? Fuck this. Hvorfor? Fuck den. Alex, jeg gider ikke gå ned ad gangen. Jeg gider ikke. Nedergang. Du kan ikke høre det, jeg hører lige. God, den er ulækker! Ja, det er fucking klamt. Godt, så du bare kigger på min stream. Jeg sidder bare klar på din stream, ja. Okay. Der er sprang. Det er ikke så, det er bare så virkelig meget suspense. Og så lige pludselig. Fuck, sker der? What the? Oh my god. Jeg sidder og kigger på Aspecto shit. Nu Møller og OB, mand. Så du den lille pige? Du så den lille pige, right? Alt blev bare lyst, og så hopper hun frem. The fuck? Vent, der er en. Nej. What the fuck? Hvad shit var det? What the fuck? Lockbox! Okay, game saved. Fuck. Oh my god. Fuck! Elevator? Nu bliver det først sjovt. Nej. Is this real life? What the fuck er det her for noget? Saving game, please don't fuck det! Fedt! Jeg er bange. Intel. Nice. Det er vækkert. Shit. Okay. Det er det dine... Nå ja, du har delay. Hvorfor blev spookt, det gjorde? Hvad har delay på din stream? Det er bare Twitch delay. Okay, hvad fuck sker der her? Fuck er det her? Altså, Alex, er det blevet spugt, den gamle dame? Hun er Guinevere Astride. Aristide. Guinevere. I don't know. Hvad fuck er det her? Det ved jeg ikke, altså det er jeg jo bagud, så... Ja. Det eneste jeg kan se, det er at du går på sådan en spook pad. What the fuck? Jamen det er det jeg er på lige nu. Bare lidt længere henne. Hun var væk. Ja, hun forsvandt. Wow, what the fuck? Jeg prøver at følge med i 2 horrorspil samtidig, det er forvirrende. Fuck, hvad fuck er det her? Please, jeg er så dårlig til noget her. Det er jeg sgu da også. Hvad fuck sker der? Løb. Få det til at stoppe! Hvad der sker, Møller? Jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se noget galt. Helt fucky! Shit! Spøgelser der popper ud. Ja! Det var en edderkop her for mig den her gang. Oh my god. Shit! Nej. Det er der betyder pigform, fandt du det ikke? Gunde, kig på min stream. Det er fed stream, det er. Hvad sker der? Right? Kæft, det er spook, man. Ja! Jeg fucking... Løb, Møller, løb! Jeg kan ikke se, hvad der sker på Møllers skærm, dog. Altså, det er bare en masse lys, der flækker ud over det hele. Jeg ved ikke, hvad fuck der foregår! Hvad skal jeg? Bare løb videre tilbage, jeg ved ikke. Whatever. Fuck. Ned badekart. How to hide 101. Badekar. Fuck, jeg kan ikke se en skid, mand. Blev du jumpscared as... Maybe I should look around first. Nej. Okay, der var en note. Oh my god. Fuck, det var en... Er der en interaction? What the fuck? Okay. Shit! Det bliver godt. Shit! Fik du ikke et eller andet at vide, det? Hvad? What the fuck sker der her? What the fuck? Nej, game over! Hvad? Døde du? Ja! Jeg gik ind ad en dør! Fuck
foregår der? Wow, P-Man, fuck er det for jer? Hvad fuck skete der? Jeg tabte spillet! Did we just get nuked? My god. Fuck me. Hvad fuck skete der? Shit. Og der er en anden i chatten, guys. Jeg er tilbage i det her shit her. Fuck er det, I spiller? Møller Jeg spiller 4, og vi står på... Og B-Man stream, der spiller han Spooky Scary House of Jumpscares. Det er fucking Jo. skræmmende. Jo, det var det der streamer, og så var der, hørte jeg bare en, der skreg i sådan 2 sekunder. Det er B-Man. Ja, det er ikke fuck. Det er B-Man, der er spooked shit. Og jeg ved ikke, hvad der er galt med Møller. Jeg synes ikke, det er særlig spooky, det der sker på Møller. Og det er fordi du ikke har lyden med. Lyden, det gør det 3 gange så... Hvorfor bliver Alex så jumpscared, ligesom du gør? Fordi han er en lille bitch. Ja. Men der har ikke været andet på din skærm end flickering lights, og så den der cinematic der med hende. Og så den der lille fucking pige! Ja, i cinematikken, ikke? Nej, nej, hun var ikke sin mening. Hun var der bare. Hun dukkede op og var der. Hun var fucking klam. Seriøst. De der Jumpscares. fucking edderkopper. What? Din reaktion er hilarious, Batman. Du kan bare se dit ansigt. Så du får orgasme. Wanna see B-Man's orgasm face? Better watch that shit. Hvad fuck er det, der sker med din skærm, Møller? Jeg bliver opereret. Det er sgu da mere, at de bare flænser dit kød. Fucking... Ja, det ser fucking weird ud, det der. Yep. What the fuck? Får du hallucinationer af, at de flænser dit kød op, eller hvad sker der? Ja. Fuck, hvor ulækkert. En lille pinch. Nå, men altid... Jeg render bare og stabber alle mulige. Man ved i det mindste, hvornår man skal kigge på B-Mans skærm, fordi det er sådan like, når han lige er derhen. Shit. Hvorfor er det? What the fuck, Møller? Er det en ananas? Er det Ja. en fucking ananas? Det er Nej, en det er krukke. en krukke. Det er en krukke, okay. Nu der fuck skete der derhen, der var stået ind i døråbningen? Hvad gjorde du det? Ja! Shit. What the fuck? Døråbningen, da du vågnede op? Jo, jeg forstår med trip balls, undskyld. Det var spook. Nu har du ikke engang en gun, nu er du spook. Rip. Okay, Gunde. Rip sense of Ej, nu kan jeg security. save igen. Shit! Find a weapon. Ja, det kan du godt bruge. Så er det bare lige med, hvordan man passer med at gøre det. Dale, har du Ej. gennemført det endnu? Nej, jeg er ved rum 100 lige nu. Det var klart. Jeg forstår ikke det her! Hvad skal jeg gøre? Hvad skete der, Møller? Klam! Nej, jeg har flygtgysninger. Bare gå. Hvad skete der? Gunde, hvad skal jeg gøre? Jeg ved det ikke! Dal! Og gå hvorhen? Jeg ved det ikke. Dal! Møller, hvad skete der på din skærm? Du For helvede! stod lige der, og så jeg gider ikke mere. Sluk og så tænd det igen. Eller, så der var sådan ud sådan. Dal, hvad gjorde du med det der fucking grønne monster? Intel. Jeg gider ikke fuck Intel. Jeg har ikke brug for Intel for at vide, at jeg bliver fucked. Nej. Er det ikke det lidt, men skal man ikke finde det? Nej, man skal ikke tage det. Okay. Min fejl. Bare gå ud af rummet. Det følger efter mig i de andre rum. Jamen, bare bliv ved med at løbe. What the fuck? Kan vi ikke løbe fra det, eller hvad? Nurse? Den Hvor nurse. spooky, scary monster, det der, B-Man. Det er der ikke... Man kan ikke gøre noget fra det. No nurse. Skal bare løbe! Men... I skal begge to bare løbe! Møller, hold ass, B-Man, hold ass! Lige om lidt kommer der et eller andet jumpscare foran mig, mens jeg løber. Ja, måske. Måske! Kan jeg komme ud? Giv mig sodavand. Jeg vil have en sodavand. Juice, whatever. Juice. Professor Doktor. Det er en lorte, Squeeze juice. Squeeze Z-juice, det er ligesom special Z-juice. Kan jeg komme ud her? Jeg kan komme. Jeg tror ikke, den er efter mig mere. Wow!
Det er hjørnet, det er min skygge, okay? Jonathan, prøv bare at blive ved med at trykke på shift. Bare shift. Så hvis jeg skulle have mit sprint. Det er lige meget. Kig ned på dine fødder, og så kig op. Ja, Møller, gå igennem banen og kig ned på mod dine fødder. Helt Nej. spillet igennem. What the fuck? Hvad er det for en bitch, Alex? Det var bare en fucking ting, der faldt ned. Og der er blod! Blod betyder våben, right guys? Ja, get that knife. Okay. To the Oh my god. Stop. Nej, Gå videre. Ja, Åh, der er ananas! ananas. En ananas. Ananasen! Jeg kan ikke tage noget. Ananas, og venstre, der var et våben. Højre. Hvad? Kig hen på bordet. Der var noget, der glemte. Hvorfor er der Bag dig, din raptor? Wow, what the fuck? Hvad fuck? Hvad fuck er det her? Der, din retard. Det er Intel. Hey. Emphasize the physical condition identify as potential having a candidate. Hvad der sker, Bayman, på din? Fuck this. Jeg ved det ikke. Der er lys. What? Bayman spiller spooky. Åh nej. Det er sådan en maze ting. Og det er en sand maze. Nu. Det kan ikke være. Det der bror. Ripdale. Så gå ind på Nichan. Den følger ikke med mig, vel? Du går jo ned, Jan. Hvad? Den følger med mig! Okay, Nico. Åh, jeg fandt døren. Det er virkelig så derhen, men okay, vi prøver. Der er blod. Hvor er den? Alex, han er den spooked. løbet. Alex, han er spooked. Okay. Kan du sige, det er bugget? Det er sgu da ikke bugget, det er meningen, det der. Jeg skal falde igennem gulvet, nu stopper du. Jeg er ret sikker på, at det ikke skal falde igennem gulvet. Kig på den. Oh my god. Den følger. Den følger stadig efter mig. Lad mig være der hurtigt rundt. Please. Shit. Løb. Den er los. Fuck. Så der er en eller anden deroppe, der kan slå ting ihjel. Så lad os gå derop. Det lyder som en god idé, hva'? Bayman, der var ikke noget spooky, vel? Nej. Ved den der maze der. Nej, det er bare om at finde den rigtige vej. Follow the trail of blood. Ja. Nej, Han blev skudt. Jeg er ude klar, han er ikke. Okay, der er Intel derinde, men jeg tror, hvis jeg tager det, så bliver det spukt. Ja, tag det! Take the intel. Hvad siger du? Check the news. Jim Howard to Kelly. Men, og det er et brev. Det er et brev. Kelly, if you don't have any patience in the lobby, wait. Nej. Fuck this. Dalen er spooked. Hey Møller, husk at lade være at lave 180'er. Hvorfor? Oh god, det går hurtigt. Oh. Der var også noget hen til højre for dig. Nej. Okay, så inde på herrebladet, så er der en eller anden blodår, tror jeg. Hvorfor er skraldspanden væltet? Jeg ved ikke, hvorfor jeg blev skræmt. Shit! Hver gang. Nu bliver Bayman spooked igen. Den der edderkop der, den er bare fucking skræmmende hver gang. Alex! Jeg kommer ned nu, Møller! Hjælp mig! What the fuck? Der er et lig! What the fucking fuck? Hun bevæger sig! What the... Nej. Ah! Jeg gider ikke mere! Det var der, hvor jeg gik ind! Ja, jeg ser ikke engang på jeres streams, og jeg bliver forskrækket hver gang I ser. Det er spooket her! Møller, kom videre, din retard! Du kan ikke blive her! Mørk! Fucking lorte spøgelser, hvorfor skal du være så glad? Og så det gør jeg skriver ikke. Kom fucking videre, Møller, din retard! Spooky! Møller, din retard, kom videre! Møller, han er herinde. Jeg vil ikke. Prøv lige at sige til Møller, der sker ting på en skærm. Computerkoden ikke for skærmen. Ja, Møller, han har forladt computeren, og nu står jeg bare og kigger på det der tomme rum, der er i hans spil, ikke? Hvor lyset flikser, det er Jeg er til fucking... rummet nu. Jeg er på rum 90 nu. Kun?
Hvad er du på, Dale? 149. Holy fuck, du bare rusher igennem lortet. Ja! Det er jo der fucking bange for de der ting, der følger efter mig. Der er kun én grøn ting, der er fulgt efter mig indtil videre. Ja, Jonathan. Det er der. Er der andre ting? Måske. Alex, Nej, er du det- med mig? Møller, der sker ting på din goddamn skærm ude for laden! Hvad der skal ting? Flokken flaksende lys og Arnolds fodspor. Gå nu videre, din retard. Okay. Hold nu op, dit klamme fucking græs. What the fuck? Ah! Er Dahl eller er Alex hos dig? Nej! Alex ikke hos dig. Alex er ikke hos os mere. Alex er Åh, slet. Alex! Alex er bare forsvundet. Nej, kat. Du bliver spookt, Møller. Hold op med at kigge opad, Møller, når du bliver spookt. Jeg kan ikke se noget med din skærm. Dude, jeg bliver skræmt, og så jerker jeg, og så flyver min fishing rundt over det hele. I don't even... Han er død, okay. Du er snart på rum 100, Gunde. Ja, jeg kan se det. Jeg holder øje med det, baby. Du er spookt, mand. Den er låst, hvad fanden? Ej, jeg tager ikke gå tilbage, Hvad med det her, Gunde? Der står noget derinde, Møller. Ja, der står en dude, okay, det her det er kaol. Hvorfor er der en dør? Hvorfor er der døre der? Hvorfor er der det- døre? Åbn den. Hvorfor er der døre? Det ved jeg ikke. Jeg sidder og kigger på 2 horrorspil lige nu. Dobbelt spook. Jeg er bange. Okay. Jeg har stadig ikke fundet et fucking våben, dog. Ja, det er fordi du skal ikke have nogen false sense of security. Shit. Det var rum 100. Så blev der mørkt. Jeg er bange. Indtil, bla bla bla. Ikke med det pisse. Der er folk derovre, der skyder. Der har gunshot det. Fuck. Og de skyder med ild. Okay. Er det spooky stof væk, Møller? Nej, dude, det bliver værre. Møller, han quittede lige tidligere. Please no. Sådan i 5 minutter eller sådan noget shit. Det var shit, spook. Jeg vil ikke mere. Møller, du må aldrig forlade spillet, mens jeg sidder og glor. Nej. Bliv væk. Bayman, hvad er det, du laver? Jeg er scared. Du skal ikke viske videre, Bayman! I see a gun. Oh, I also see people with guns. Jeg ved ikke, jeg tør, når jeg sidder og hører på Dahl bare skrige. Så må Dahl forlade lokalet. Skyd, Møller! Fucking pluk that shit! Møller! What the fuck is this? Møller with the quick scopes. Sneak fist. Med nogle mandlige lygte nu. Har du lommelygte? Oh my god, den er useless. Bayman, du er spook, Dahl! Spooky skeleton! Hvad sker der, Nico? Fuck! Hold kæft, TV! Nej, det sker ikke. What the fuck? Læg dig! Fucking! Stop the piss! Er du okay, Nico? Nej, Nico er ikke okay. Spil videre, Møller! Hvad fuck er det, du springer dem i luften, Møller? De har ild på ryggen. Ah, Holy fuck, han tog pain. I don't think that was wine. Der var en note, hvor han havde fundet noget rødvin. Nu så er der en anden note. I don't think that was wine. ja, spooky. Mens Møller spiller efter. Hvad du laver, Bayman? Fuck sake, de der lyde der. Okay, jeg kunne godt komme forbi. Hvor er det spooky, der. Okay, det her rum kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke gå tilbage. Jeg kan ikke
jumpscare igen. Jeg kan ikke gå tilbage! Jeg kan ikke lide det her rum! Please ikke var låst. Fuck. Hvad fanden? Jeg gør den definitely! Nej, ikke her. Jeg gider ikke være her. Jeg vil ikke være her. Hvad fanden er det her for noget? Stop. Hvor er du henne? Oh god. Ja, det tænkte jeg nok, din fucking cunt. Okay, begge spiller spooky. Okay, så nu er jeg færdig med combat-sekvensen, så nu føler jeg mig sikker, og det er nok min første fejl. Halløjsa. Nej, du er da ikke færdig med combat-sekvensen, jo. Fuck, han gik i stykker! Han blowede the fuck up. Holy shit! Hvis du laver en 180 nu, så står der en spook. Står der en spook. Sikkert. En spook. En hel spook. En siger der sodavand nu. Hey, Pik Sodavand, du skal have en Dr. Sikker, eller hvad fuck det hedder. Doktor, en professor doktor. Doktor. Det her, det er jumpscare, right? Yep. Setting. Med lys for enden, jumpscare ikke. Oh my god, den følger ikke efter mig mere. Hvad er det her for et rum? Okay. Det er dudes. Slå ned. Shoot the bitch. Hvad fanden så er den locked? Wow, det er de dårlige. Seriøst, det er den der også locked. Hvad fanden er det for noget pis? Gunde? Ja? Jeg tager ikke gå videre lige nu. Men jeg kommer til lige om lidt. Ja, jeg står bare helt stille her, ikke? Hvad fuck er det? Hvad fuck er det, der står og svæver der? Jamen det er det. Det ligner en af de der grønne monster, der var før. What the fuck? What the fuck? Okay, jeg tror bare den det troller mig. Nej, jeg er ikke. Oh shit! Nej! Lad mig gøre det! What the fucking... Den er klam og ulækker, den der. Gunde, så du med fuck? Ja, Der var et hul! ja, Hvor skal jeg ud henne? det var jeg ikke. Nå, Hvor er døren? Nej, pis. What the fuck? Hvor er døren? Okay, nu er jeg en elevator. Hvad er det, jeg har fået mig selv ud i? Okay, jeg skulle tilbage åben. Bare... Eller hvad spiller du? men der spiller 4. Seriøst, det er så mange! Ej, hold. Game saved igen. Shit. Okay. Ikke lave stønnelyde nu, Dan. Jeg kan ikke finde nogen fucking dør. Så... Okay. Hvordan Og kommer der jeg er et derfra? keycard. Jeg skal ikke komme ud herfra, så. Herned. Så for satan. Ja, seriøst. Den keycard, der ligger der. Ja, jeg har taget det. Okay. Shit, der er blod. Nej, nu er der helt stille. Nej. Er Alex hos dig? Ja. Okay. Hvad laver du, Alex? Ikke noget. Holy fuck! Shit. Jeg er bange. Det er også B-man. Hvor er der et hul? Hvad fuck er det her for noget pis? En before du ikke kan pause spillet, B-man. Spillet Ej, spiller hvad videre. fuck er det her for noget pis? Fuck. Nej. Jeg kan ikke lide det her. Det kan jeg heller ikke. Hvad fuck er det her for noget What pis? the fuck? Løb! What the fuck? Det var ingen!
Hvad har vi gjort det? Seriøst? Hvad sker der? Hvor kommer der lyd fra? Hvor kommer Spooky Scary Skeleton Hvor kommer fra? den fra? Hvad? Hvor kommer den? Hvad? Alex, var det dig? Oh my... Nej, Oh my god, Alex! Ej, jeg kan ikke klare det mere! Jeg kan ikke klare det mere! Hvad er du så skræmt over? Den der fucking lyd! Og så kom der var sådan en monster, der fulgte efter mig samtidig! Okay, jeg så slet ikke monsteret. For helvede, Alex! Tak Alex, der ødelagde lige the big and experience. Oh my god, Alex! Alex, please. Jeg skal ud og have en sodavand nu, Jesus Christ! Det var sjovt. Det synes jeg ikke, det var. Nej! What the fuck? Nu spiller B-man jo ikke videre. Måske senere, men fandme ikke lige nu. Fuck sake, Alex. Fucking okay, han er med på. Shit, mand. Wow, what the fuck? Fucking røg foran mit ansigt. Møller? Ja. Jeg tror ikke, det er der skydespil. Men kom ind og pin ikke igen. 2 sekunder. Kom ind og pin ikke igen. Der var lige et spook, Alex. Okay. For lidt siden, lige før det der skete. Ej, det er irriterende at se på det her. Jesus, B-man. Ej, nå. Okay. Nu har vi spooket B-man så meget, at han ikke gider spille med. What the fuck? Altså, det er meget længere tid, end jeg normalt ville have spillet et fucking jumpscare game. Ej, hvad? Den Hvad følger fanden? stadigvæk efter mig, den kont. Shit. Den lyder umuligt sats- at orientere som- sig herinde. Ej, Jonathan, du skal ikke glæde dig til at... Venstre med andre bag væggen. Dale, jeg har allerede rage quittet. Man får fucking epilepsi af det shit her. Åh nej. Jeg er dårlig til at ramme, Møller. Okay, var det noget med det der lol der, vi snakkede om? Ej, det er det, med at få spook til lige nu. Frederik, vil du være med til at spille League of Legends? vi er 5 herinde. Åh. Eller 6 faktisk med Fynbo, ja. lige præcis. Jeg kan godt bare... Jeg kan sagtens skifte. Det er ikke... Nej, men jeg tror måske også de andre, der sidder og spiller lige nu, ikke gider. Jeg vil gerne lige spille det her spil her færdigt, jo. Spil færdigt. Hvor lang tid tager det? Der er 1000 rum, han er på sådan 200 eller sådan noget. 244. Er der 1000 rum? Ja, What? det er det jeg sagde. Det her, det kan kraftedeme kun gå galt. Jeg tror du sagde det for sjov. Okay, Nej, men det- så får Frederik for et spil så. Der er 1000 rum. Der er rent faktisk 1000 rum. Du bare inviterer Frederik til samtalen, hvis ikke andet. Jeg skal nok være med på et tidspunkt. Okay. Det er ikke engang spooky mere. Møller, det jeg der. er spectator, der er ikke længere. Nå, så er der ingen grund til at så spille der pisser. Okay, quit. God bless. That's great, whatever. Så kan jeg spille LOL. God bless. Jeg tror også lige, at jeg stopper min stream igen.